Ja. Hvorfor er det lige, du har lavet et museum om brunkulslejre? Det er i håb om, at vi kan formidle den historie, der var med brunkulsbrydning under 2. verdenskrig til de mennesker, der lever i dag, fordi de vil jo, kan huske mange af dem. Og om ganske få år, så er der heller ikke nogen, der kan fortælle historien, hvis ikke vi har gjort. Hvad er brunkul egentlig for lavet af? Brunkul, det er trærester, som under istiden for 15 millioner år siden blev sat under pres, da isen kom og skubbede alt trævækst foran sig og aflagde det de lavsteder. Så blev det sat under pres, og der er det lagt i 15 millioner år, indtil vi bryder det i dag. Hvor lang tid er det siden, at man har brugt brunkulslejre? Jamen, man sluttede med at bryde brunkul i umiddelbart efter krigen, men op i 556 i hvert fald. Fordi så kom der jo fremme brændstoffer til Danmark igen, og så var brunkulene uinteressant. Hvor ligger Abilå præcis? Abilå, den ligger lidt øst for Hovedvej 11. Hvis man kommer med Hovedvej 11 og er i Jørgenhøj, så skal man lidt efter Metre Højvej efter Herning.